Hej, jeg hedder Bodil fra Atego, og jeg er i dag taget til Hjørring, hvor jeg besøger Trivium Packaging. De skal have lavet en teambuildingsdag, hvor vi arbejder med dysprofiler. Fedt ord, det der med puslespil, fordi det er ligesom brikkerne, de falder på plads. Når sådan et team har forstået det her med de her farver, at så har alle sin plads. Så er der ikke nogen, der bare ligger i en dynge udenfor. Alle har sin plads, som giver mening. Der, hvor jeg er anderledes i hele opbygningen, det er, at jeg netop starter med dysprofilen, og hvor jeg masserer de der farver ind i hovedbunden af folk. Altså for eksempel, at de er ude at bygge en bro på et tidspunkt, hvor de har et samarbejde, hvor jeg sætter dem sammen i hold, hvor de er forskellige som persontyper, og hvor de opdager, at de supplerer hinanden. Og sammen, der har de styrken til at bygge sådan en bro. Var det nu en af røde personprofiler, der skulle bygge den, så vil de komme op og skændes og have idéer i hver sin retning. Her har jeg sat dem sammen, så vi har en rød, der har nogle evne til at se, hvor skal vi hen, hvordan gør vi det her, og hvem gør hvad. Og så er der nogle grønne, der simpelthen bare begynder at arbejde, og de blå, de begynder at sige, hvis vi gør det sådan der, jamen så falder den jo sammen, og lad os nu hellere lige gøre noget andet. Og den gule får en masse idéer, for vi kan også sætte et flag på. Det vil helt sikkert være en gul, der vil sige det med flaget, fordi det er lidt festligt, og det er også lidt sjovt. Og det kan samle folk og give et smil. Og det er også vigtigt, at vi har noget af det med ind. Nu bliver det ikke noget, som er dårligt, at vi er forskellige. Nu er det faktisk en fordel. Fordi der er også nogle ting, jeg ikke kan, som du er bedre til. Og det ser man helt tydeligt sådan en dag. Så kunne I også tænke jer at være med sådan en dag, så ring til mig på 40 54 28 39, så får vi en snak om, hvordan jeg lige kan hjælpe jeres virksomhed til at få en fest i dag og få nogle rigtig fede uger fremover.